Jamen, vi har vores lille dukketeater, som vi kalder det, som vi fik fra 2 damer nede i Næstved, som har brugt 2 år til at bygge det her. Og så ringede de til os en dag og spurgte, om vi havde lyst til at få det ud som udstilling, eventuelt købe det. Og det, da vi var nede og kigge på det, der var vi solgt med det samme. Det var så fantastisk, og det har faktisk dannet inspiration til nogle af de måder, vi har indrettet vores ting på her i Korsbæk by. Jernbanerestauranten, Damernes Magasin, den har vi så ikke med. Vi har Katrines køkken. Vi har så bygget deres stue på, og Herberts værelse osv. Vi har Daniel på trappen selvfølgelig, Mauds spisestue, og vi har den originale spisestue herinde, og vi har efterlignet så flot, så flot, så flot. Lokummet med Hitlers billede, Lauras køkken, Mørerne og Oberst Hackel, og så har vi selvfølgelig Lea Andersen op på terrassen. Det er så den eneste, vi har digtet. Det ser man aldrig. Men når man er kunstner, må man godt digte en lille smule. Det må man bestemt. Ja. Værsgo. Tak.